Når Elsa Gras ikke sad og kedede sig oppe ved forelæsningerne på Columbia University, så kunne hun godt lide at færdes i kvarteret hernede ved Washington Square Park. Hun kunne lide at gå ud og spise frokost og snakke med folk, fordi som hun skriver i sine erindringer, hernede, der taler man om bogen, om filmen, om digtet, hvor de studerende oppe på Columbia University, de taler om deres fremtidige job og hvad for en gage de skal have. Du har fundet nogle breve fra Elsa Gras. Hvad er det for nogle breve? Det er brev, hun sender hjem til sin forlægger K.E. Hermann, da hun er her i 51-52, og hvor hun fortæller om, hvad hun egentlig synes om det her miljø, hun er havnet i. Som en meget kære og kloge vært, der er historiker, forleden beskrev over vores eftermiddags whisky. Når Elsa og jeg sidder tilbage midt i radioaktive ruiner, vil hun med sine lungers sidste kraft sige, America stinks. Og jeg vil svare, it doesn't. It just smells bad. Få hele historien om Elsa Gras og hendes ophold i New York. Og hør om hylet fra Amerika. Samt de dønninger, det skabte i Danmark. Litteraturprofessor Anne-Marie Maj er guide i litteraturens åsteder fra New York, anden del.